I forløbet antifascistiske Schutzwall forvandles Østerskov Efterskole til den stolte folkerepublik Deutsche Demokratische Republik, DDR. Her spiller eleverne de stolte frontsoldater for socialismen, som sammen kæmper imod kapitalismens undertrykkende imperialisme. Eleverne bekæmpede de vestlige fjender ved at følge socialismens paroler, arbejde hårdt efter femårsplanernes glorværdige mål, og ved at forsværge alle komplotter og forrædere mod den gode socialistiske stat. I starten af ugen bygger staten en beskyttelsesmur, som skal sikre DDR mod Vestens forsøg på at underminere den rene socialistiske livsstil. Muren fungerer også som samlingspunkt for borgerne i staten, som skal have stempler i deres papirer for at vise, at de bidrager til socialismen ved at løse opgaver og bidrage i undervisningen. Vi har min familie. Hjælp! I løbet af ugen skifter eleverne mellem fire fag. Dansk, tysk, fysik, kemi og religion. I tysk synger eleverne hyldesange til DDR. De læser også tekster omkring DDR og om livet for den almindelige borger. Fysik, kemi er store industrielle maskine, der producerer de livsnødvendige varer til DDR-borgeren. Jeg er lige blevet produktionsleder for en naturfag, så når folk har lavet en opgave, så går de op til Vitus for at blive godkendt, og så giver jeg dem et stempel i deres identitetskarte for at vise, at de er en god socialist. Alt efter hvilken gruppe man er i, så kommer der et produktionspoint. Og her er hvor meget det kræver, hvor mange produktionspoint det kræver for at bygge for eksempel en bil. I starten af tiden, så uddelegerede jeg opgaver til de forskellige borgere, med at bord 1 laver biler, og bord 2 laver opvaskemaskiner, og bord 3 laver køleskab. Så når en fra det bord kommer op og laver en opgave, så sætter jeg så pointen her. Og det er så for at vise den her planøkonomi, at de kan ikke ændre, hvad de producerer i løbet af timen. Så hvis jeg laver nok biler, så kan dem, der laver biler, ikke gå over og hjælpe de andre. Så vi kan ende med alt for mange biler, men alt for få agurker. I dansk står den på analyser af socialrealismen. Socialisterne analyserer tekster af blandt andet Helle Helle, Jakob Andersen Nexø, mens de også analyserer dansk kunst, som vi skal argumentere for at god kunst ud fra en DDR-vinkel. I religion, som er opium på folket, læser eleverne tekster fra Bibelen, som de skal forvandle til et socialistisk budskab. De skal også sammenligne de 10 bud fra Bibelen med Walter Ybrings 10 bud. Der er 8 opgaver i hvert fagene, og hver løst opgave giver 1 stempel, kan så indløses hos statens byråkrater og kan bruges på at købe luksusvarer som trabanter, saltagurker og sort-hvid fjernsyn. Og også bruges til at flygte til Vesten! I spilfasen lever eleven det gode liv i den socialistiske folkerepublik. De bidrager til samfundet, arbejder hårdt, respekterer køkulturen, når de skal have deres stempler i administrationen. Fem timer senere. Jeg har ingen tanker overhovedet om at flygte fra DDR, og der er slet ingen mand ved navn Jürgen, som kan hjælpe DDR-borgeren med at flygte. Med mindre altså, at DDR-borgeren har nok stempler, en god flugtplan, flere stempler de udpegede grænsevagter, og ikke på nogen måde er overvåget eller under mistanke om partidansk aktivitet. Forløbet handler om at genskabe livet i DDR. Det er ikke et protestforløb som i Flower Power Punk. Der er ingen fjende, som eleverne i flok kan besejre. Og der er et konstant meddelerkorps, som stikker enhver, der ikke arbejder hårdt nok eller ikke er lojal over for partiet. På den måde er ugen med til at skabe en ramme, som giver eleverne en oplevelse af livet i DDR. Men heldigvis ender det med, at muren bliver revet ned. Nå, det må vi åbenbart ikke vise for statscensuren. Pokkers.